Goddag, jeg hedder Ulrik, og vi skal snakke om Lucas Cranachs maleri, som hedder Lov og Nåde fra 1533 under renæssancen. Renæssancen er en interessant historisk periode, fordi at den beskæftiger sig med nogle meget relevante religiøse ændringer i kristendommen, der kommer i opfattelsen af, hvordan mennesket ikke længere er bundet under den religiøse overbevisning og af verdensforståelsen simpelthen, og fysiske love og masse af sådan nogle ting begynder folk at filosofere mere over. Man begynder at se Gud mere som en skaber, der fungerer mere som en tilskuer og mindre som en aktiv del af verden. Som i at mennesket simpelthen er blevet placeret og har fået retten til at skabe sin egen tilstand på jorden med de rammer, som Gud har givet. Og i forhold til billedet, så kan de her træk ses på forskellige måder. Altså, vi ser først og fremmest tøjstilen her er meget typisk for renæssancen. Det her det vil typisk være en slags overklasse, der gik med det her tøj. Renæssancen går også meget ud på den her slags genfødsel. Man prøver at genleve nogle forestillinger, nogle idealer fra antikken, simpelthen. Altså både i kunst, om det er poesi, om det er malerier, om det er skulpturer og alt sådan noget. Og måden vi ser Jesus her placeret, hvis vi lige zoomer ind en gang på ham, så kan vi jo se, at han har ikke rigtig sin faste følge med. Han har ikke Maria med på billedet. Han har ikke engang tyven og morderen, som han jo bliver hængt sammen med. Eller ikke hængt sammen med, korsfæstet sammen med. Han har sin rosenkrans, han har sin hvide due, han har et lille gult skær her rundt om ham, noget helligdom, der stadig omringer ham. Og så har han nogle folk stående hernede, ikke rigtig sikker på, hvem det skal betyde, men hvem det skal forestille. Men han er i hvert fald en smule ensom her på det her kors her, han er hængt op på. Vi ser i baggrunden, i baggrunden, men ude til højre her, så vi drejer den her, så kan I se den måde, han er kommet ud af graven på. Hans gravkammer, stenen heroppe er flækket her, simpelthen, så han kan komme ud. Og hernede, der har han nærmest et slags lysskær, hvor han spider det her dyr af en eller anden slags, om det er en slange eller en drage, er lidt utydeligt. Og så mens han står oven på det her skelet, så her der har han altså en slags sejrherre. Og muligvis kunne det jo være Maria, man så heroppe. Det kan man jo ikke, det er jo ikke lige til at vide. Symbolikken med træet her, man ser jo altså igen, vi snakker om, renæssancen har den her genfødsel, nyskabelse, som hele korsfæstelsen også symboliserer. Der er en romersk officer, der ligesom siger, Gud, det var i sandhed Guds søn, ikke? Og lindeklædet flækker op ved templet, og alt det her symboliserer virkelig. Jødedommen er død, en ny, sand, global religion er født. Nyskabelse af religionen. Hvilket går meget i spil med idealer omkring renæssancens genskabelse, nyfødsel. Vi ser træet heroppe. På den ene side, der har vi det blomstrende, det fremragende, det smukke, og her er de visne grene. Så her har vi altså ligesom en slags overgang. Man kan se Adam og Eva heroppe, der står ved livets træ. Og heroppe der sidder, hvad man kan forestille mig, Gud, der sender sin engle rundt. Det billede, jeg har valgt at sammenligne med, eller Jesus, portrættet af Jesus, det er simpelthen et kors her, et kors fra dansk historie, som simpelthen er en måde at prøve at portrættere Jesus
i en mere glorificeret billede. Vi kan se, at han har en stor, lækker guldkrone. Han har ikke den der blodige rosenkrans på her. Han er i guld, han er broderet, han har udsmykning. Han fremstår som en helt mere og bløder ikke rigtig nogen tydelige steder fra. Og det har simpelthen noget at gøre med de her asetros skepsis overfor, at de skulle omvende sin religion med, som hyldede en person, der så svag ud og sad og hang med hovedet og ikke ligesom udskrygte, at han overhovedet havde noget som helst med noget overtro, altså noget tro, altså noget troende, noget stort, noget altså han udtrykker slet ikke rigtig den her stolthed på nogen måde, hvilket jo også egentlig var jødernes skepsis over for Gud, Guds søn her, Messias. At de havde forestillet sig ligesom, at det skulle være nogen, der mindede mere om David, ikke? Altså om der store konge her, altså udrette en masse vilde, overnaturlige mirakler. Vi har bare lige et eksempel her, hvor man kan se jo meget, meget mere mager. Jesus, han er helt forkryblet, og han sidder og sover og nærmest har ånden. Så der var lidt kontrast her i hvert fald, og det var det, jeg havde.